Derfor er den nye bog altså ikke udkommet. Håber altså snart, de rejer skriver en ny en. Hvad laver du her, Guy? Jeg kommer også sige noget til dig. Jeg har den nye bog. Jeg har fået en specialudgave af Jerøjer som. Wow! Hvad handler den om? Den handler om, at Tintin er sexet. Ja, nu er jeg ikke så meget Tintin-freak, men... Er du ikke? Hun er bare så sexet. Just! Ja, jeg kunne godt lide... Og... Jeg kan godt lide... Jeg vidste det! Jeg vidste det! Woo! Jeg fortæller til Asta. Kan vi hvad de snakkede om? Jeg vil kun og besøge min gode ven lige. Nu er jeg på vej hen til min gode ven lige. Han må have nogle gode råd til, hvordan jeg finder en pige. Hey Lee, har du gode råd til, hvordan jeg finder en pige? Ja, jeg har... jeg har meget... Altså, næste år. Okay, så når du med hende, skal du sige you. Og så skal du sige, at du vil beskytte hende til døden. Jeg skiller. Så er den hjemme. Woo! Okay, vil du finde en pige til mig? Her! Hun er sexet. Er det ikke Nettie? Nej. Okay, jeg prøver de tre. Just! Jeg beskytter til døden og skiller. Du minder mig om Lee. Jamen, det er også lige, han hjælper mig for med at finde en pige. Jeg ved, hvad de taler om. Det er jeg ked af. Han er optaget. Jo. Er det? Hemmelighed. Wow! Det hele er så problematisk. Alting er simpelthen så irriterende. Hvad er det, Tigo? Og hvad laver den pige her? Jeg hader piger, de er så problematiske. Og især hende der. Hun er sexet. Ej, jeg synes altså, at en dreng har et eller andet med sexet hele tiden. Sidst var det Tintin. Nu er det Tintin, Marie er sexet. Det har jeg ret i. Det er faktisk rigtig, rigtig sexet. Ja, det er det, jeg gør, når jeg er inde. Er det ikke det? Jeg elsker bare problematiske mænd. Hvad laver de dog? De ser jo mig. Det er jo ligesom en gratis bog. Hvad siger du, Guy, Sensei? Hvad siger du, Guy? Hvad siger du, Guy? Det er sexet. Det er ligesom gratis bog. Ja, det er det. Store